Hej, jeg hedder Allan. Jeg er nyansat her hos Thomsen Fys og Osteopati. Jeg vil gerne fortælle lidt om et nyt behandlingskoncept, som vi har fået her. Det hedder myorefleksterapi. Det antyder, at man arbejder med muskler. Myo betyder muskel på græsk. Og så arbejder man med refleksmekanismer i kroppen. Pionerer inden for området, de har fundet ud af, at musklerne de ligger i nogle kæder. Og de kæder, det er dem, som jeg arbejder med. Lige nu står jeg og arbejder med en dyb kæde. Og når jeg påvirker den, så giver det et reflekssvar muligvis et helt andet sted. Det kunne også være, at du går og har ondt i nakken. Den kan man påvirke, den her ømhed og smerte, simpelthen ved at gå langt væk fra det sted, hvor du egentlig har ondt. Og i det her tilfælde gå helt ned i lægen. Når jeg behandler dernede, vil jeg kunne få et refleksvar op i nakken. Og det her er et rigtig godt alternativ til de andre behandlingsformer, vi har her på klinikken. Fysioterapi, osteopati. Og på den måde har vi gode muligheder for at lave et alternativ, en ny indgangsvinkel til den behandling, du går og har her hos os. En anden mulighed kunne være, at hvis du har ondt i nakken, så kan det have noget at gøre med, at din forside er strammet godt op. Det kan være så mavemuskulaturen, det kan være nede i benene. Og hvis vi får løsnet på forsiden, giver vi bagsiden bedre mulighed for at fungere korrekt. Så også her der er mulighed for at kunne skabe balance rent muskulært. Og det er en lidt ny måde at anskue kroppen på, men det er altså det, vi gør, også myorefleksterapeuter. Vi ser kroppen som et hele, og nogle udfordringer, man har i benene, kan godt have indflydelse på, hvordan man har det i nakken. Så myorefleksterapi skal ses som et godt supplement til det, vi i forvejen har. Og går du med nogle ømhed, noget smerte, som du og din fysioterapeut eller osteopat har svært ved at få bugt med, så kan myorefleks være et rigtig godt alternativ. Jeg ser i hvert fald frem til at hjælpe dig. Tak fordi du kiggede med.